Jeg tror, at mindst en i hvert fald tog imod det her budskab om at stå på kanten og ligesom gribe ud og tage fat i Jesus. Fordi lige da Alexander han havde sagt, at vi sådan sang det videre, så så jeg et billede af en, som, jeg ved ikke, hvad hedder det der, hvor man elastikspring, sådan et eller andet, hvor man bliver helt langt herop, og så, lige præcis, og hvor man så lader sig falde, eller skubbe, eller hvad man nu gør, ud over kanten der. Og det, der kom ud af det, det var et fantastisk jubelråb. Det var ikke et, hvad er det nu, jeg har kastet mig ud i, eller det var et jubelråb af den anden verden. Så jeg tror på, at minimum én lyttede og tog det til sig og fulgte det nu. Jeg står der, men nu giver jeg det over. Nu kigger jeg op til ham, og så videre. Så oplevede jeg to ting under lovsangen. En, smerter i venstre underarm. Er der nogen, der har det? Nej. Du har. Så er der læge der i Jesu navn. Tak. Han har taget vores smerter. Og i panden. Så det er man lige midt i panden her. Nogen, der har smerter der. Maria og Hanne. Tak, Jesus. Tak, at der er læge der. Frihed for smerter i Jesu navn. Hvad sagde du? Højre knæ? Højre knæ? Nogen, der har noget med højre knæ? Rundt i halsen? Tak, Jesus, at du bare øser ud over os af din lægende kraft. Tak, Jesus, at knæ, de skal blive helbredt. Tak, at smerterne skal forsvinde. Tak, at det ondt i halsen, det skal forsvinde. Du har taget vores smerter, og det takker vi dig for, her i Jesu navn. Amen. Amen. Ja. Altså, jeg er ved at læse en bibellæseplan i øjeblikket, som jeg faktisk blev inspireret af Helene. Det er det der med, når man læser bibellæseplaner, og så de andre kan se dem, så tænker man omkring, det lyder spændende, det bliver jeg også lige nødt til at kigge lidt på. Og den hedder 31 sandheder om, hvem jeg er i Kristus. Det er jo egentlig ret fedt at vide, ikke? Og sidste søndag, der var vi sådan rundt om det der, som faktisk også var lidt det, vi oplevede under lovsangen her, det her med at stå på kanten, men at vide, at selv der er han ved os. Og der vil sige, den måde, som vi sådan skal se det på i dag, se hvor livet med Gud på i dag, det er lidt en anden vinkel, men jeg håber, at det på en eller anden måde vil give mening, og ja, det vil give os et eller andet med hjem. I den her bibelplan, der står der jo så 31 forskellige ting om, hvem jeg er i Kristus. Der står blandt andet, jeg er et tempel for Helligånden. Så står der, jeg er blevet sammenføjet med andre troende til en ny åndelig bolig for Gud. Det lyder så meget helligt på en eller anden måde. Og så står der blandt andet også, jeg er en del af Kristi legeme. Det her, det er sådan nogle sætninger, der sådan er skrevet ned omkring det. Og vi ved, at vores Bibel, den er fyldt med billeder. Måske er det, fordi mange af os oplever og forstår og tager tingene og husker måske tingene ved at se billeder. Det er en af mulighederne. Så dem er der i hvert fald også lavet en masse af i Bibelen. Så de her sandheder, de lyder sådan her, når vi læser dem i Bibelen. 1. Korinther 6:19, der står der, ved I ikke, at jeres legeme er et tempel for Helligånden? Det var den ene ting. Ja, der kommer lige lidt meget Bibel her, lige til at starte med, og så vil jeg så sige lidt om de forskellige ting bagefter. I Efeserne 5:23, der står der, Kristus er kirkens hoved. Kristus er kirkens hoved. Og i 1. Korinther 6:15, der står der, ved I ikke, at jeres legemer er Kristi lemmer? Så nu har vi altså et billede af, at vi som menneske er
et tempel for Gud, for Helligånden. Vi har et billede af, at vi har Kristus som hoved på en krop, som er os. I Romerne 12:4, der står der så om det her legeme. Ligesom et legeme består af mange dele, og hver del har sin særlige funktion, således udgør alle vi, som tilhører Kristus, et legeme. Vi hører sammen i en enhed, og vi er hver for sig dele af det samme legeme. Gud har i sin nåde givet os forskellige gaver, så vi kan hjælpe hinanden. De, der har profetisk gave, skal bruge den i forhold til den tro, de har fået. De, der har gaver til at yde praktisk hjælp, skal gøre det med tjenersind. De, der har gaver til at undervise, bør tage sig af undervisningen. De, der har gaver til at opmuntre andre, skal gøre det. De, der har en givertjeneste, bør give uden bagtanke. De, der har en ledertjeneste, bør lede med omhu. De, der har en barmhjertighedstjeneste, bør tjene med glæde. Og så skal vi også lige læse lidt i 1. Korinther, det 12. kapitel. For der står noget om at være i harmoni og enhed på trods af forskellighed. Ligesom et menneskelegeme har mange helt forskellige dele, som trods deres forskellighed hører til det samme legeme, sådan er det også med Kristi legeme. Vi bliver jo alle døbt til at tilhøre et og samme legeme ved den samme ånd, hvad enten vi er jøder eller ikke jøder, slaver eller frie mennesker. Og vi har alle sammen fået den samme ånd, som vi kan modtage kraft fra. Et menneskelegeme består jo af mange forskellige dele med hver deres funktion. Hvis foden siger, jeg hører ikke med til legemet, fordi jeg ikke kan gøre det, som hånden kan, så betyder det ikke, at foden af den grund ikke hører med til legemet. Eller hvis øret ville sige, jeg hører ikke med til legemet, fordi jeg ikke kan gøre det, som øret kan, ville det så indebære, at øret ikke hører med til legemet. Tænk, hvis hele legemet var øje. Hvordan ville hørelsen blive? Eller hvis hele legemet var et stort øre, hvordan skulle man så kunne lugte eller smage? Nej, Gud har netop skabt vores legemer med mange dele, og han har sat hver del nøjagtigt, hvor han vil have den. Hvis alle dele var ens, ville der jo slet ikke være noget legeme. Men nu er det sådan, at der er mange dele, og dog kun ét legeme. Øjet kan ikke sige, dig har jeg ikke brug for. Kan ikke sige til hånden, dig har jeg ikke brug for. Og hovedet kan ikke sige til fødderne, jeg har ikke brug for dig. De enkelte dele af legemet skal have lige så meget omsorg for hinanden, som de har for sig selv. Hvis en del lider, så lider alle de andre legemsdele også. Og hvis en del bliver hædret, så glæder alle de andre dele på legemet sig også. I udgør altså til sammen Kristi legeme, men hver for sig er I kun en del af det. Ikke mere tekst. Den var lang. En hel masse med, at små dele er sat sammen til noget større. Og et billede af et menneske, og hvordan hver del jo har en unik funktion. Og uden en af delene, jamen, så er det legeme ikke 100%. Men lad os prøve at starte med det første. Det her med, at vi er et tempel for Helligånden. Den dag, hvor vi inviterer Jesus ind i vores liv, siger ja til ham, jamen, som Hans Berntsen siger det, så flytter han ind, og så kan du lige så godt snakke med ham, når nu han alligevel er der, alle 24 timer i døgnet, fordi altså bliver det måske lidt kedeligt, at han bare er der, ikke? Så ja, Jesus, Guds hellige ånd, flytter ind i os, bor i os, er i os fra den dag, hvor vi sagde ja til Jesus. Og der kan det jo godt være, at når vi bliver opmærksom på det, så vil vi sådan, hvad kan man sige, menneskelig tankegang eller menneskelig gudsfrygt, det kunne man sgu også godt bruge det ord, så vil man sige, ups, nu må jeg vist hellere prøve at være rigtig, sige de rigtige ting.
gøre de rigtige ting, tage det rigtige tøj på, se rigtigt ud. Men der skal vi bare vide, at ja, det kan vi da godt, men det hjælper ligesom ikke noget. Det er slet ikke det, det handler om, når vi snakker om at være et tempel. Vi kender alle sammen godt, eller det tror jeg i hvert fald mange af os her, vi kender det der med, hvis vi har været som børn med vores forældre på en kirkegård, så har vi fået, du må ikke løbe på kirkegården. Du skal gå. Når du går ind i kirken, så skal der være stille. Og så skal man huske, at når præsten beder, så folder man hænderne. Det er sådan nogle af de der typiske ting, som vi menneskeligt set, det er sådan nogle ting, man tænker, når man tænker, det er sådan, man gør her. Ikke? Og det kan vi sagtens gøre, og der er intet galt med det, og der er heller intet galt med at tænke, at ej, så må jeg hellere prøve til, at jeg kan tænke de rigtige tanker og være lidt heldig og sådan. Men vi skal bare vide, det er ikke den præstation, vi laver, der gør, at vi er et tempel. Vi bliver et tempel den dag, Jesus flytter ind. Og templet, det udvikles, det fyldes, det forvandles, når Gud får lov til at gøre det indefra. Ikke det, vi gør udefra, og det, vi selv forsøger, det forvandler ingenting. Det gør ingenting til noget smukt tempel. Men det gør det, når Jesus, når Gud indefra, får lov til at rense vores mund, lukke vores ører for nogle ting, som vi måske tidligere har lagt ører til, lukker vores øjne, hvis der foregår ting, som vi faktisk ikke bør se på, osv. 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 Der sker der en forvandling. Der bliver vi til det fantastiske tempel, som Helligånden elsker at bo i, være i, udvikle sig i, virke igennem. Der står i Romerne 12:2, jeres liv skal ikke styres af verdens tankegang. Verdens tankegang, det er den, der siger, ups, nu må jeg hellere prøve at føre mig pænt. Lad i stedet Guds ånd forvandle jeres tanker og vaner, så I kan glæde ham ved at leve efter hans vilje som gode og modne kristne. Så det vi skal gøre, det vi kan gøre, det er at sige, her er jeg, værsgo. Og så lad Gud virke indenfra. Ligesom kirken her, den blev jo ikke en kirke, da vi satte en lænke på vinduet, hvor der stod kirken ny livskvalitet. Kirken, den har været studentercafé på et tidspunkt. Lokalet her har været forretning på et tidspunkt. Nu er det kirke. Hvorfor er det kirke? Det er fordi du er her. Kirke, det er, når vi sætter os sammen, når vi synger til Gud, når vi kalder på ham, når vi lytter til hans ord, når vi beder til ham. Det er kirke. Så der blev kirken kirke, da du kom ind ad døren. På samme måde er det i vores liv. Når vi tillader tingene at komme ind, så bliver vi tempel. Så bliver vi der, hvor Gud kan være. Så på den måde kan man sige, templet, som vi er, det bygges op. Legoklodserne. Sten for sten bliver det bygget. Sten og roligt bliver der bygget et tempel op, et sted op, hvor Gud kan være. Efterhånden, som vi giver mere og mere plads til ham og giver os over til ham. Så stod der, at Kristus var hovedet for menigheden. Og vi er Kristi legeme. Så alle de her små templer, der sådan er dukket op rundt omkring her. Alle de her små templer, der sådan er herinde, der sidder rundt omkring. Vi er ikke bare et tempel. Men vi er en del af et startempel. Vi er faktisk en del af en legomand, er det ikke sandt? Jeg tror lige, hvor er Helene, hun sidder der. Helene skal lige have en hånd for den store legomand. Og Fransen er gået. Han sad over ved computeren, deroppe der er bygget en lille legomand. Yes. Den er rigtig god at kigge på, den her.
Fordi den giver os ligesom det der billede der af, jeg er en del af det her. Og så synes jeg, at det er mega sejt. Og det er dybt genialt, at det er Jesus, der er hovedet. Ved I hvad? Jesus, han er en uendelig, ubeskrivelig kærlighed. Han er visdommens kilde nummer et. Han er omsorgens kilde nummer et. Han er helbredelsens kilde nummer et. Og alt, hvad der er i hovedet, det strømmer jo ud til det her lægeme her. Fantastisk. Ja, så stod der, at vi var lægemet. Det er lidt fedt at vide, ikke? Jeg ved, om jeg er hals, om jeg er mave, om jeg er arm eller hånd, om jeg har ben eller fod, eller om jeg måske bare kun er en stor tå. Jeg elsker det billede, fordi det viser os nemlig også, at mangler der bare en af de her klodser, ved hvad? Så er det lægeme altså bare ikke fuldkommen. Så det fortæller mig, at alle mennesker er vigtige. Du er mega vigtig, for du er en af de der legoklodser i den mand der. Og han kunne altså ikke stå der og se så godt ud, hvis du ikke var her. Så kan man godt tænke, mangler der en finger eller en tå eller et eller andet, så betyder det vel ikke så meget. Det gør det faktisk. Jeg har jo aldrig prøvet at mangle en stor tå, men jeg har hørt, at mangler man en stor tå, så kan man ikke holde balancen. Mm. Er det ikke vildt, den lille bitte på alle mennesker, ikke særlig køn klump, der sidder dernede? Den gør, at vi kan holde det hele det her lange hylse, der kan holde balancen. Så altså stortåen, selv stortåen, det er fantastisk vigtigt. Det, som vi måske egentlig ikke regner for så meget, det er fantastisk vigtigt. Jeg kommer til at springe lidt rundt i det, jeg har skrevet, så det, bliver, ja, det må jeg så lige være lidt over med det her. Nå, der stod også, at vi var sat sammen, for at vi kunne hjælpe hinanden. Så hele det her, altså hvis nu den her hånd her, den skal bære noget, der er tungt, jamen så er der jo lige en hånd mere herover, der kan hjælpe med at bære. Ikke? Der sidder en stærk arm dernede, hvis det er, vi skal gøre det. Så vi har, og vi har forskellige gaver, der har lagt forskellige ting ned i os, så vi netop kan, som der stod i teksten, vi kan hjælpe hinanden, vi kan støtte hinanden, vi kan styrke hinanden, vi kan opmuntre hinanden. Vi kan alt det der, vi kan give hinanden det, som vi nu engang har fået. Det, som vi rummer. Er der nogen, der kan profetere, så skal de profetere. Så skal de fortælle, hvad er det Gud, han taler lige præcis til dig. Er der nogen, der er god til at være den der praktiske hjælper? Jamen, så skal man bruge sine talenter til det, i menigheden, også udenfor selvfølgelig, men altså også i fællesskabet. Er der nogen, der er gode til at undervise, så skal de undervise. Er der nogen, der er gode til at opmuntre hinanden, så er det det, de skal gøre. Er der nogen, der er gode til at have masser af midler til at give, så skal de give, også uden at tænke over. Åh ja, hvis nu jeg giver dig det, så skal jeg det her tilbage eller et eller andet. Ikke? Og der skal også være nogen til at tage imod det. Ja, fordi ellers er der ikke nogen til at give til. Det er bare fordi Patrick han er meget på, jeg ved ikke, om han prøver på det, at han gav ud, okay. Det kunne også være sådan, han har været rigtig tidligt op i dag, så det kunne også være, han blev nødt til at gøre et eller andet for at tage rundt. Nå, er der nogen, der er god til at omslutte mennesker med deres lange arme? Ja, det er jo sådan, hun har rigtig lange arme. Og give dem en mega krammer, giv dem omsorg, giv dem et trøstende ord, så er det det, de skal gøre. Vi har hver især nogle ting, som vi er gode til.
Og derfor så er vi sat sammen, så vi kunne blive et fuldkomment legeme, der kan fungere sammen. Er det ikke fantastisk? Jo. Jeg synes, det er mega vildt. Så når vi hver især gør det, vi er gode til, det som han har lagt ned i vores liv, ved hvad, så fungerer det her leme helt fantastisk. Ja, igen det der, prøv lige at forestille dig, det her er jo Kristus, det er Jesus, det er hovedet her, ikke? Tænk at være hans store tå. Tænk at være den, der kan få lov til at bære Kristi legeme rundt i Nykøbing. Wow, så vil jeg gerne være store tå. Eller tænk at være hans tommelfinger. Prøv lige at tænke, hvor mange vi kan give af dem her, hvis vi er hans tommelfinger. Eller for den sags skyld hele hans hånd. Tænk, hvor mange high five vi kan give. Wow. Jeg vil da gerne være hans tommelfinger, eller så jeg vil også gerne være hans hals, altså være tæt på ham, hvad ved jeg. Tænk at være en del af det, og ved du hvad, det er du. Du er en del af det her. Det her legeme, der står her, det er kirken Ny Livskvalitet. Det er godt bygget. Men, altså, det er det jo. Så på den store bane, så er det også alle kirkerne i Nykøbing, for de skal nemlig også være et legeme og arbejde sammen. Ja. Det er så noget helt andet. Lige nu, der beskæftiger vi os med menigheden, fordi det er det, vi kommer til lige nu. At vi har Jesus som hoved, og så har vi ellers alle os her, og så har vi et fantastisk legeme, der kan buller igennem i Nykøbing. Fordi vi hver især har nogle talenter, noget vi kan, noget vi er gode til. Når vi bringer det hen, hvor vi kommer sammen og synger til ham og løfter ham op, så kan han virke igennem det. Så det ikke kun er os her, der får fornøjelse af det. Men endnu flere. Dem vi inviterer med, dem der kommer gående forbi, som Brita lige er ude at fange ind, fordi det er hun nemlig god til. Ikke at hun ikke er god til andre ting, for det er hun også, men god til lige at få folk, kom du bare lige og sæt dig ned og få et kop kaffe og lyt dig. Har du det problem med at komme op til forbøn? Altså, hvad er problemet? Mennesker skal have Jesus, så skal de have Jesus, og så får de det da bare for fuld skole, når de kommer forbi her. Når Brita står nede i døren. Det er så godt, Brita. Der er lige sådan en her fra Jesus. Yes. Og så forestil jer lige det der med, tænk lige på det der med, når han er hovedet, han er kommandocentralen. Jamen, hvor genialt er det altså. Han ved alt, han kan alt, han er alt, han er al kærlighed, han er lægdom, han er det hele, og han er hovedet, han er hjernen, der sender det ud til alle os andre. Wow, Gud, han er fantastisk. Tænk en skaber, at han har sat det sammen på den måde. Ja, så kan der da virkelig komme noget fantastisk ud af de gaver, han har lagt i os, hvad jeg sagde, var. Fordi det, så er det jo pludselig ikke mig. Så er det ikke mig, der skal stå og pakke gaven ind og få den til at se pæn ud. Fordi han er med i det. I det, jeg gør. Så er det ham. Det bliver bare en lille smule større, ikke? Når det der overnaturlige pludselig bliver en naturlig del af vores liv. Det sidste billede af legeme, som betegnet i den der tekst, jeg læste lige før, den handlede om at være en enhed, selvom vi er forskellige. Vi er der, hvis vi kigger på hinanden her, vi er der godt nok meget forskellige. Vi er forskellige i alder, vi er forskellige i køn, vi er forskellige i størrelser, vi er forskellige i hårfarve og øjenfarve, og vi er forskellige i talenter, vi er forskellige i alting. Jeg vil jo ikke lige finde på mere at sige. Men vi er bare mega forskellige. Vi har forskellige jobs og alt det her. Men sammen, der er vi kirken Ny Livskvalitet. Yes. Det er et billede, som fortæller noget om, at legeme det fungerer bedst, når vi i stedet for måske at blive jaloux på en andens tjeneste, eller måske at tænke, okay, det kunne jeg måske også lige så godt have gjort det der. Når vi kan løfte os op over det, og sige, wow,
Hvor er det mega fedt. Hvor er det godt, vi har Brita til at lave mad til basic tro. I stedet for at sige, det kunne jeg da også have gjort, ikke? Eller, hvor er det fantastisk, at vi har de lovsangere, som vi har. I stedet for at sige, det kunne jeg da også have gjort, hvis jeg fik lov. Og det kunne jeg helt sikkert ikke. Men helt ærligt, det er menneskeligt at være, at vi siger nu, når der er nogen, der er noget, og kan noget, og gør noget, også fordi det er så stor en del af vores samfund, at du er noget, hvis du sådan kan løfte, ikke? Altså, der er forskel på folk og alt det her, ikke? Så hvis vi kan løfte os op over det, og i stedet for at være jaloux på hinanden, fordi vi altså ikke alle sammen med tommelfinger eller high-five-hånden, men at der altså også er en stortog og en arm og et lår og et knæ, og så sige, yes, hvor er det fedt, at han har sat lige præcis os sammen. At vi kan få lov til at være kirke sammen. At vi kan få lov til at være et legeme, som hører, hvad Gud han taler, og så gøre det sammen. Det er vildt. Og når vi kan undgå jalousien, så er det helt vildt. Og når vi kan respektere hinandens tjenester. Når vi kan respektere, at ja, der er nogen, der er gode til det her. Og der er nogen, der er fantastisk gode til det her. Og så er der andre, der er helt vildt gode til det her. Når vi kan respektere hinanden og give hinanden en high five eller et klap på skulderen og sige, det var mega godt det der. Ved I hvad? Så blomstrer lægemet. Der var lige en blomst på skulderen der. Altså et klap på skulderen der. Og samtidig med også, at vi ikke alle sammen ønsker os at være lovsangeren, fordi nu er det lovsangeren, der står her længst tid om søndagen og bliver set. Det tror jeg, det er. Men jeg ønsker ikke at være lovsangeren. Men hvis vi kan sætte os ud over det der, at vi ikke alle sammen skal være det samme. Fordi hvis vi nu altså kigger på det her, hvad var den her mand, hvis nu jeg hæver hånden af ham, altså? Eller foden for den sags skyld. Hvad ville det her læme være, hvis nu alle bare var hænder eller fødder? Det ville da være noget mærkeligt noget at se på. Så nogle små nogen, der vippede ud af alle steder. Jamen helt ærligt, det havde jo ikke noget med det læme at gøre. Så det her med at respektere hinanden, og det her med at kunne opløfte hinanden og støtte hinanden og give hinanden high five og sådan noget, fordi vi netop er forskellige tjenester. Der kan det godt være, at hvad stod det, var det verdens ånd, hvad stod der? Jeres liv skal ikke styres af verdens tanker. Det kan godt være, at verdens tanker fortæller os, at armen er mere kostbar end låret eller stortåen. Men Gud fortæller os, han sætter det ligesom på plads, at hvis det her legeme ikke havde en fod, så var det ikke noget legeme. Hvis det her legeme ikke havde en hånd, så var det ikke noget fuldt legeme. Og så videre og så videre. Så alle dele på legemet er unikke, har en unik funktion, som gør, at helheden er fantastisk. Og sådan må du gerne se dig selv, for sådan er du. Du er noget helt særligt i Guds øjne. Det du kan, det er helt unikt. Og når du gør det sammen med den, som du sidder ved siden af, som kan noget andet, som er helt unikt, så bliver kirken ny livskvalitet et fantastisk legeme. Yes. Så, for ligesom at slutte det hele af, du er en legoklods, og du er en del af en legomand. Håber, I kan huske det billede, I kan bruge det til noget. Du er et tempel for Gud, som bygges smukt og unikt op indefra, hvis du vil. Og du er en del af en uundværlig, du er en uundværlig og betydningsfuld del af din menighed, af legemet, af det, som Gud han vil, der skal ske her i Nykøbing på de her øer. Din gave, det du kan, det er værdifuldt ikke kun for dig, men for alle os andre.
Amen. Amen.